Nej, jeg er ikke på jagt efter loppefund. Det her, det er den nye BMW M4, og den er alt andet end et loppefund. Men alligevel et fund. Jeg er ret vild med den. Jeg vender tilbage til, hvorfor præcis jeg er tæskevild med den. Den her bil, den har fire kæmpe alufælge at skulle fylde ud, fordi min hidtil absolutte favoritbil har jo været BMW M2, som jeg var i Alperne at køre i en CS-udgave sidste år. Den var legendarisk. Den er nu sendt på pension. Hej hej. Ev, jeg har allerede grædt de tårer, jeg skulle græde over det. Og så i stedet for, der er kommet en ny M4. Og det er den her. Og spørgsmålet er, kan den her performe så vildt, at den kan blive en ny yndlingsbil? Det bliver svært, særligt fordi jeg er blevet ældre i mellemtiden, og i for et par uger siden sagde jeg, at Defender var min ultimative yndlingsbil. Så ja, det er svært at følge med. Men, og det er selvfølgelig derfor, du skal abonnere på kanalen, så du hele tiden kan følge med i, hvad for en bil er min yndlingsbil. Og hvis du synes, det er kedeligt, så og det gør det selvfølgelig ikke, for corona, så du har ikke andet at tage dig til. Abonner og tryk på klokken, så du altid får nyheder, når der er en ny video på kanalen. Nå, tilbage til M4. Den her bil er decideret vanvittig. Det er selvfølgelig competition-udgaven, så vi snakker 510 hestekræfter, 650 Nm, 0-100 på 3,9 sekunder og en topfart på 250 i teorien med den her M-Drivers Package, så den kan køre 290 km i timen på toppen. Altså tallene siger, at det er all good. Og så vil jeg faktisk tillade mig at starte den visuelle gennemgang bagfra, for der er nogle ting ved den. For det første, så er den her bil jo et studie i carbon. Der er carbon alle steder. Og noget af det kan godt blive lidt overdrevet, og noget af det er lidt overdrevet, og noget giver faktisk mening. Du har taget der, hvor der er en fugl, der har skidt. Det er uelegant. Henrik, du kunne godt have vasket bilen. Ja, det kunne jeg, men det har jeg ikke gjort. Men de leder faktisk, luften ned, så den rammer spoileren her. Og du får max effekt af din spoiler. Det er faktisk noget, der rent faktisk gør en forskel i den virkelige verden. Så har du den her gigantiske diffuser her, ikke? Det, der bare er med diffuser, er, at for en diffuser kan være rigtig effektiv, så skal bilen have en flad bund. Har den her bil en flad bund? Nej, den har ikke en flad bund. Så det der, det er mest bare carbon staffage. Falder vi for det alligevel? Ja, jeg gør. Så let er jeg simpelthen. Og her står der med små bogstaver, competition, og det er det, der betyder, at den har 510 hestekræfter, hvor den med de M4 kun har 480. Bagagerum, 450 liter. Det er nice og rummeligt og lige til, men det her, det kunne BMW godt have sparet sig for. Det vender vi lige tilbage til. Her på siden, her, der vil andre bare have lavet et falsk luftindtag, men der er de valgt at sætte en refleks ind. Det fungerer ret fedt. Her foran, kan I se ind igennem der. Rigtigt luftindtag, super fedt. Så er der det her grimme stykke plastik. Det er ikke et luftindtag. Det er bare et grimt stykke plastik, noget pianolagt for at vise, at det her er en M4 Competition. Det ved vi godt, det står bag på bilen. Det der BMW, det kunne I godt have lejligt af os. Kan vi lige være enige om, at når vi putter noget ting på sådan en super performance bil, så er det fordi, det er nødvendigt. Ligesom herinde for eksempel. Kan I se det der fine bremseskiver der? Det er carbonbremser til den nette sum af 164.000 for 4 styks. De bremser rigtig vildt, og de fader aldrig. Så hvis du kører track days, så skal du selvfølgelig have carbonbremser. De kan mening. Det der, det er plat og dumt. Foran. BMW 4-serie i fronten har været diskuteret igen og igen og igen. Bæver, tænder, snor, snup. Da jeg lavede video på 4-serien, der havde jeg næsten haft lyst til at smide en gulerod eller to derhen. Man kan diskutere den fra nu af juleaften. Jeg synes, i det her brutale setup, hvor hele den nederste del er anderledes, prøv lige at se nogle vanvittige luftindtag. Køleren sidder derinde, og igen carbon, carbon, carbon. Jeg synes faktisk, det fungerer. Ja. Jeg ved det godt, der sidder nogen ude og siger, at Henrik, du har tabt alt god sans og smag og alle mulige ting. Og ved du hvad, det skal du bare have lov til at mene. Og jeg har min mening, og det er det, der gør bilentusiasme så fedt. Vi behøver ikke at være enige. Jeg synes, det fungerer. Og så er det en af de få biler, hvor at når du putter nummerpladen på, så bliver designet faktisk endnu federe. Så kæmpe skud ud for det. Lad os lige gå ind for at kigge på bilen indeni. Ej, sorry, jeg glemte da lige at nævne sidespejlet. Kan I se? Carbon igen. Og så kan man sætte et M-sidespejl, fordi det har det her, hvor det ikke er attached øverst. Relativt ligegyldigt, men relativt fedt detalje alligevel. Nå, indenfor. Nu gider jeg ikke at gå om bagi, for det gjorde jeg dengang, da jeg lavede serien på videoen på 4-serien. Og hvis du vil se, at man kan sidde derinde, så gå ind og se min video på M440i. Man kan godt sidde derinde. Hovedhøjden er lidt til den lille side. Men de her fine, fine carbon-skålesæder, som er ret tynde, gør faktisk, at der er bedre benplads i en M4, hvis du vælger de her sæder, som koster 74.000 som ekstraudstyr. Så er der faktisk bedre benplads end i en almindelig 4-serie. Kabinen, jamen altså, det er langt hen ad vejen. 4-serie, og så alligevel ikke. Lad os lige sætte os ind og kigge på det. Her, klassisk BMW,
det er knapper. Det kan jeg godt lide. Knapper, det kan jeg godt lide. Ikke noget trykfølsomt pianolagt. Men der er så vanvittigt meget carbon herinde, at hvis man har en form for carbonallergi, så vil det være en stor gang at chew og inhalator-cirkus. Fordi, rolig BMW. Altså, easy now. Nu tager vi lige min lavkagehuset kop her. Lukker her. Så kan I se det? Carbon, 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 carbon. Vi har forstået budskabet. Det her er en letvægtsbil. Det er måske lige overkanten, men om man set, den er all in. Her har vi selvfølgelig M-knapperne, så vi kan vælge bare på et hurtigt tryk. Og ellers så kan man gå ind individuelt. Hernede kan du trykke setup, og så kommer man ind, og så kan du justere individuelt, hvilken form for motorstyring du vil have. Om du vil have efficient, så du kører langt på literen, eller jeg kalder det lige langt på literen igen. Sport eller sport plus, så bliver det hysterisk. Undervogn, komfort, sport eller hysterisk, hård og ikke komfortabel. Styretøj. Letgående eller tungt, bremser, sport, så griber de ved, bare du kigger på pedalen i stedet for den nærmeste rør den. Og så er det simpelthen M Traction Control, der har de faktisk hele 10 forskellige, ja, når du trykker det, jeg ser, hele 10 forskellige niveauer, man kan indstille den. Derudover kan du også trykke, om du vil have, den skal larme eller ikke larme, knappen hernede. Bottom line er, den her bil, den kan du indstille på en zillion forskellige måder, og det kan jeg faktisk ret godt lide. Det er Camilla. Kan I sige hej til Camilla? Camilla, hun er med, fordi Camilla, hun er journalist. Så Camilla ved, at når man skal fortælle en god historie, så er der sådan en tommelfinger, der hedder show it, don't tell it. Jeg har talt om den her bils performance, hvad den kan og hvad den ikke kan osv. osv. Men det er jo bare tal på et papir, og nogle gange så kan det være svært at forholde sig til tal på et stykke papir. Nu kan Camilla godt mærke, hvad der sker. Så nu skal I prøve en gang at se. Camilla, hun har ikke kørt sådan sindssygt mange hurtige biler, så nu skal vi se, hvordan. Så det er ret effektivt. Og så Camilla vil gerne have, at du stopper. Og så stopper vi. Så behøver jeg ikke at fortælle særlig meget mere om, hvor hurtigt det accelererer, hvordan den bremser, bla bla bla. I kigger på Camilla, og det er sådan, det føles, når man er. Jeg kan nogle gange så blive lidt boneret omkring, og så har jeg ligesom prøvet en masse ting, og så er det ikke så vildt for mig længere. Men det er ret vildt, hvad den her bil kan. Nå, lad os så komme tilbage til noget af det lidt mere nitty-gritty stuff. Nå, mens Camilla lige sidder og finder hendes hvilepuls igen, så kan vi lige snakke lidt mere om bilen as such. Fordi den behøves jo ikke nødvendigvis at blive kørt, som om jeg har stjålet den, eller jeg har Roskilde syre, jagter et toilet. Den kan også godt køre sig almindeligt. Nu kører vi den lige tilbage i komfort. Bum, bum, der. Jeg kan huske, at jeg kørte M440i for ikke så længe siden, og der sagde jeg noget i retning af, at du ved, altså man har ikke brug for en M-model, for den er virkelig hurtig og virkelig potent. Det er rigtigt. Det står jeg på mål for. Men man har ikke brug for en Nutella-lagkage, vel? Man har ikke brug for en taske fra, okay, nu bevæger jeg mod, hvor jeg er hjemme, men Dior, Gucci, something. Men det er meget fedt alligevel, ikke? Og det er lidt det samme med den her bil. Du har ikke brug for en M4. Men det er meget fedt alligevel. Og så adskiller den sig alligevel markant. På trods af, at M440 også er vildt hurtigt, så er den her bil altså grundlæggende konstrueret helt anderledes. Sporviden foran er bredere. Camperen, det vil sige vinklen på hjulene, står lidt mere kalveknæd. Og det betyder, at når man som her kommer til en kurve, så kan man faktisk tage den hurtigere og dreje ind senere. Og så smider den også bagenden en anelse. Altså den er mere. Den er bare på alle parametre mere. Full on. Altså den her bil, der ved man bare, at Jürgen, Hans og Heinrich, de har siddet nede i kælderen over på M-afdelingen over et par øl og en af de der kringler, de spiser nede i Bayern. Og så har de bare sagt, hvordan kan vi gøre den her bil allermest sindssyg. Og de er bare lykkedes rigtig fint. Og selv her med veje, hvor der er træer langs med, så tør man godt lige lade den slå lidt med halen, fordi man føler bare, at man er totalt in control. Jeg er tæskevild med det. Og der sidder den lille djævel på skulderen og taler til mig. Og det er så vigtigt ved M-modellerne, at de bliver ved med at sige sådan, kom nu Henrik, jeg føler, at det er i hvert fald 30 sekunder siden, vi sidst har været oppe i det røde felt på omdrejningsfælderen. Så der sidder lige igen, og så bliver sådan lidt, ja for fanden, du har da ret, vi skal, nu kører vi en landsby, så skal nok lade være. Men ja, du har da ret, den skal da lige, skal vi ikke lige give den en lille en? Og det skal en performancebil, den skal tale til dig på den måde, hvor den ægger dig til at køre. Og hov, nu ved jeg godt, vi er 7 minutter ind i videoen. Der skal allerede nu nok være en eller to, der har kommenteret, Henrik, hvor kørehandskerne, det lovede, at efter du fik kørehandskerne i webshop, så ville du have dem på altid. Det er også rigtigt, men de lå i den anden taske. Og
Jeg har glemt dem. Jeg er virkelig ked af det. Men husk nu, du kan købe kørehandskerne og termokoppen og min nye automobilbog inde på www.kfotterkørehandsker.dk. Men tilbage til M4'en. Samtidig med, at den ikke er der, samtidig med, at den sidder på skulderen og siger, kom nu Henrik, skal vi ikke lige hurtigt, så kan den faktisk også godt, når den står i komfort, være til at leve med til daglig. Og det er jo også en kvalitet, hvis det er den eneste bil. Nu kommer jeg ud af landsbyen, bump. Ja, jeg kan godt mærke bumpet. Ja, den er rimelig kontant i undervognen, fordi hey, det skal en M-model være. Men det er ikke sådan, at jeg føler, at jeg er blevet til at nyrebælte på. Jeg kommer ikke til at tisse blod, når jeg kommer hjem efter en tur i den bil her. Og hvis man skal leve med en bil til mere end bare trackday brug, så skal den altså også kunne fungere til daglig. Og det kan den her bil. Det må dog ikke betyde, at den bliver doven. Og der er nogle ting ved den, hvor jeg synes, det er for doven. For eksempel de her fede carbonsæder til, ja, 75.000. Jeg sagde ikke forkert første gang. Det koster faktisk 75.000 for de to forsæder her. Så er der også varme i, hvilket du så også får en Nissan til. Men det er en anden snak til 75.000, der er brugt af 10 år gammel. Sæderne her, ikke? De er selvfølgelig eljust. Det er ikke så tit, når du får skåleformede carbonsæder, så er det ikke så tit, de eljusterer bare. De her, de kan justeres der, op og ned og alt muligt lækkert. Problemet med det er, at der sidder nogle små elmotorer, og de elmotorer, de vejer. Så med bagklappen, elektrisk bagklappe, seriøst, hvis du har potens nok til at have frækheden til at gå ud og købe en performancebil med 510 hestekræfter, så håber jeg, at din overarm er i en tilstand, hvor de også godt formår at kunne løfte et bagagerumslåg selv, altså med muskelkraft. Fordi de elmotorer, der hjælper det der bagagerum til at åbne og lukke, de vejer. Og når jeg køber en performancebil, så gider jeg ikke, den skal veje. Og det er måske en af de ting, hvor den her bil halter lidt. Den vejer 140 kg mere end den gamle M4-model. Og igennem en kurve hurtigt, så vil du godt have så lidt som muligt vægt at flytte som overhovedet muligt. Fordi hvis du skal skifte retning, du ved det selv, prøv at tage en rygsæk på med 12 poser sukker i, og så prøv at løbe med zigzag-bane, så vil det være svært at skifte retning, hvis ikke du har 12 kilo sukker i rygsækken. Vægt er fjenden, når vi tæller performancebiler. Og ja, den her bil er hurtigt gennem svingene. Og nej, jeg kan nærmest ikke mærke det. Men tænk nu, hvis ikke den havde den vægt, hvor fantastisk den så ville være igennem kurven, ikke? Ja, så alt det der elektriske shit, det må I gerne spare. Men jeg ved også godt, at Jürgen, Heinrich og Hans, eller hvad der er, jeg kalder dem, de sidder nede i kælderen nu, as we speak, mens jeg kører og raver over den her bil, og arbejder på en M4 CS. Og CS-udgaverne er jo de nøgne udgaver, så lur mig om ikke inden for et år eller to, så kommer der en M4 CS, og så er der ikke noget bagsæde i, så er der ikke nogen elmotorer, så er de barberet 100 kilo af vægten, smidt 250.000 kroner på prisen. Det er bare good business. Så hey, tillykke BMW, for at I bare har mere end et trin i raketten. Og nu har jeg snakket så længe, at der, og jeg kører ikke nogen landsbil længere, så skulle vi lige bare for gårdens skyld? Det tror jeg nok, vi skal. Altså wow. Her, der er små bump på vejen, som nærmest bliver til freaking flyvehop. Det er så fantastisk. Synes du, Camilla? Ja. Ja. Camilla er stadig god. Det andet er fantastisk, og jeg er lige ved at tro, når dagen om, så tror jeg måske, der er født en ny fartentusiast. Just be aware, hvis du bor på Nørrebro. Okay. Nej, altså, bottom line er, den her M4, den fungerer. Og den fungerer rigtig godt, fordi den både er sjov, og fordi den er komfortabel, og fordi den kan alle mulige ting. Så spørgsmålet skal stille dig selv, Henrik, det var, er den bedre end M2, din all-time favorite? Ja, yeah. Godt spørgsmål, og inden jeg svarer på det spørgsmål, laver vi lige en brostenstest. Nu kører den i komfort, og du kan godt mærke, at de har brosten. Du skal ikke have et helt fyldt glas med champagne stående. Du skal jo aldrig have et helt lyst glas med champagne stående i midterkonsollen. Men det skal du ikke, for den her bil, den er hård. Og det kan godt være, at jeg sagde, at den var til at leve med, og det er den virkelig også, men du skal stadigvæk ligesom kunne leve med, at den her bil sætter den blødeste indstilling er hård. Og den er måske virkelig også hårdere end en C-klasse AMG Coupé. Men det er så også bare med til at gøre den mere kompromisløs. Og hey, kompromisløshed, det kan vi godt lide. Tilbage til det der. Ja. Ved du hvad, selvom den er tungere end M2'eren, så er jeg lige ved at være tilbøjelig til at svare ja. Men jeg vil vente indtil der kommer en CS-udgave, som er lettere, som ikke har elsæder, som ikke har el bagagerumsklap, altså come on, som bare er stripped down, og som heller ikke har nogen skud til at se klimaanlæg. Jeg vil godt have klimaanlæg, for ellers så, det er bare ikke det, der ikke nok kan lide. Men det vil gøre så stripped as possible. Så indtil den kommer, så vil det stadig være M2, der er min yndlingsbil i CS-udgaven. Med Defenderen, som jo også er nødvendig. Det er fordi, jeg vil have en kammel, så det er ikke en stor fjolstakker. Det er i virkeligheden
en jammersnak, som jeg skal tage med min fysioterapeut i stedet for. Det vil jeg ikke blande jer ind i. Defenderen er super fed. Den her er også super fed. Og jo, sidst men ikke mindst, fik jeg nævnt prisen. Den koster fra 1,75 cirka. Den bil, jeg sidder i nu, koster næsten 2,3, fordi hey, det koster alt sammen, ikke? Jeg var sæden her til 75.000, så var der carbonbremserne til 164.000. Så er der... så vil du godt have den med M-Drivers Package, sådan så den kan køre 250 i stedet for 250. Ikke at du nogensinde kommer til at køre, men da du er i Tyskland, 250. Men det er bare fedt at kunne stige, når du står ned i golfklubben. Ja, den kan jo ikke køre 250, fordi hey. Og så i det kurs, det M-Drivers Package følger der faktisk en kørekursus med, så du vil være i stand til at håndtere bilen, når den kører 290. Og det kan også noget. Nu skal jeg lige passe på. Den er rimelig bred. Ved I jo, hvilken superhelt den her bil ligner? Det var det, min kollega, der gør opmærksom på. Den ligner Hulk, ikke? Godt set, ikke? I den her farve. Prøv lige en gang at overveje, hvis du kan få den med lilla alufælge. Totalt Hulk. Og på vej ud af det fuldstændig ligegyldige sidespor, må jeg erkende, at jeg er nået til enden af den her video. Tak fordi I så med, og husk at abonnere. Tryk på klokken, det tror jeg har sagt en gang. Lad være med at være så freaking Naja Mønster-agtig, din gamle YouTuber. Vi ses. Adios. Hej hej.